Hallo alle sammen, velkommen til en ny video. I dag spiller I for Fortnite. Og vi laver en sniper only challenge, fordi jeg tror kun jeg finder sniper. Så altså, det helt tror jeg har prøvet lige nu. Jeg spiller sniper only mode, så selvfølgelig spiller vi kun tager vi only sniper challenge. Det ville være lidt underligt, hvis ikke. Jo, der er faktisk kun spørgsmål, men jeg var lidt i tvivl. Og nu opdager jeg, hvorfor jeg ikke kan høre noget på Fortnite. Og hvad jeg kan høre. Selvfølgelig. Og hvis jeg også skal høre noget andet, fordi jeg har Minecraft bagved inden for serien, you know. Som jeg optog. Den her video kommer nok ud lige bagefter min den video med det spil, som jeg lige havde spillet. Jeg kan godt indrømme, det er vores nye serie for Freeworld. Så hvis den ikke kommer ud, så ved I kun én ting på det, så har jeg ikke sagt det hele. Og jeg tror faktisk, jeg var der. Nej. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke få skud på dem. Og fuck, det larmer lige nu. Det er fordi, der er et bosskamp inde i serien. Og ti, så stille spil. Men det er sådan en person. Nej, det er en bush. Altså, jeg kan en person i en bush. Hvad er en busk? Åh, der jeg kan se en ting igen. Nakket. Første kill. Han er den anden, han er sikkert sådan. Hør? Jeg kunne egentlig også lave den der sådan tid. Jeg fandt faktisk en måde, man kunne inden det var så prøvet, eller hvis jeg så ville så gøre sådan som det der hunting rifle gør, så gør jeg bare sådan. Equals Get it? Nu tager vi bare det her på. Jeg ved jo godt, men det på grund af, så kan jeg lave. Jeg føler jo kun snap arm. Godt. Men det på grund af, så kan vi shoot. Jeg vil faktisk gerne gå til flere bold actions. Altså scope. Egentlig, nej, der er kun crossbows og hunting rifles, desværre. Jeg har 2 kills. Det er ikke dårligt. Lol, jeg ramte den faktisk. Okay, det ville også være lidt sygt, hvis jeg havde ramt 2 nødskubs. Det tror jeg ikke. Jeg troede lige, det var en person. Det var bare det der. Jeg skulle tage sådan. Ammo. Lad os bare tage det. Så kan vi gå ud. Med bøben på en kyr. Jeg kan høre, der er nogen, der kæmper. Hov, der var faktisk. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg sådan skyder. Her. Hvad er den taget? Det vil sige, at vi er ikke de første, der er her. Trust me. Der er
Hvis ikke så mange, der så vælger at tage crossbowsene. Jeg ved hvorfor. Fuck. Okay, det er til at tage crossbowen. Den har mere armor. Der. Ja, lad os lige få reloadet den her. Fuck. Lad os lige lade den her. Jeg tror faktisk ikke, måske ikke vi er de eneste, der skyder efter hinanden. Jeg tror, at den næste, der rammer God, det der er bare så trist. Okay, tid til at tage en hård med ud. Åh, der er en anden. Tror jeg. Eller var det bare mig? Jo, der er sgu en anden. God, jeg misser. Ej, God. Det var den der nederen til. Åh, der kom en. Kom en til. Det var sjovt det der. Men desværre giver det ikke noget XP. De er i gang med at finde ud af hvorfor. Sådan for den der egentlig. Nice. Jeg ved ikke den der allerede er. Ha. Så er der V-Box. Og jeg tjener også V-Box på en anden måde. Så det vil sige at jeg får 300 V-Box. Når jeg får bliver den level plus jeg måske har flere. Alt der vil hænge af hvor mange jeg egentlig har fået. Nu kan jeg spiller jo også Save the World, hvor man faktisk også får V-Bucks. Så på den måde kan jeg også tjene V-Bucks på. Åh, oh, lol! Åh, oh, nej. Nej! Ej, okay. To hits. Jeg tror faktisk ærligt talt, at jeg lægger det. Sniper. Er der ikke en bygning, jeg lige kan søge? Der. Undskyld. Okay. Kan I se, hvad jeg skyder efter? Det tror jeg ikke. Måske er det nogen af jer, der har gættet det nu. Ja, jeg tror faktisk ikke, jeg når derhen. Så lad os bare så til lidt towers. Ikke det sted. Ikke det sted. Hvad var det? Uden. Løb hunting. Det er sgu det, jeg skulle faktisk.
Jeg ved, der er ikke rigtig på. Folk er henne. I mean, no shit, Sherlock. Oh god. Jeg ramte faktisk. Hvad med ham flygter? Jeg ved godt, hvad han prøver på. Han prøver på det der. Han prøver pickaxe. Nej, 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 nej! Nej, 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 Ej, jeg rammer awfully. Åh, jeg tror faktisk, jeg ramte ham der. Jeg er ikke helt sikker. Okay, lad os så bygge. Jeg bruger den her sniper til noget andet end den her bygge så. Triple shot! Tre, to, en. Det kunne egentlig være sjovt at lave Scout Age of Heaven, hvor man havde sniper, så man kunne skyde ned på dem. det skal vi holde øje med. No kidding. Lande, lande, lande lige her. Der er ikke en skid. Så lad os lige gå hen og tage den der crossbow. Så nemlig også. Oh god! Don't kill me, please! Hvis jeg dræber nogen nu, ikke? Så nu har jeg ikke just a pro Minecraft. Minecraft. Oh, vent. Lad os lige sætte den her bolt, og så skyde ned ham der. Den dropper af. Se ikke, han flygtede derover. Ingen siger, hvis han er i ham til tre, vel? Ingen siger, at jeg er en trækkiller. Ak. Grunden til, at jeg bruger crossbow til sådan noget, det er fordi, at jo længere man skyder, jo længere ned rører pilen. Så jeg kan faktisk skyde højere op, og så rører pilen længere ned, så jeg kan skyde over bakker. Snapper. Hvad skal man også skyde så? Så den der. Yes! Second. Nu kræver det altså bare, men altså man skal have et fuldt loadout. Og gerne en del, gerne. Man må gerne godt have en del bold actions.
Fordi de skader mest. Og hvis man har 5, ikke? Kan det være, at man rammer en af dem. Lige med dig. Kan man faktisk gøre det hurtigere? Det er hurtigere. Hold. Oh god, no! Hvem var det over, der skød efter mig? Jeg ved ikke fra, hvor jeg blev skudt, så personligt gerne vil prøve en gang til. Skød efter mig. Nu bliver jeg ramt fra flere forskellige sider. Det kan jeg ikke. Ej, okay. Hvis det ikke var den der person, der dræbte mig, så... Okay, godt. Ellers skulle jeg til at være sådan. Okay. Vi har fået flere kills indtil videre, hvis nok. End vi har spillet. Tror jeg. Jeg er faktisk ikke helt sikker. Det er jo 60, hvis... det er mig. Det gad jeg faktisk godt have. Det er sjovt, at jeg ved faktisk ikke, hvad... Telefonen, det skal nok gå. Someone clip that. Okay, tjuk. Jeg havde kød. XD. Okay, nej, lad være med det. Ja, jeg bliver snipet efter. Fuck, hvad det sådan. De her er ikke lige så gode til at smadre, om I kan se. Lad os sætte dem her og crosse os, og dem der spawner flest af. Okay, så hvor tager vi hen? Jeg har ikke haft nok action. Og det får vi heller ikke. Jeg kan godt tænke mig at være de sniper. The sniper. Sådan skal det være. Og hver gang jeg headshot. Yeah. Men det kan være high ground. Der er ikke noget våben der, så vi går. Fuck, det er en trap. Nej. Det er en fælde. Nej! Vi har ikke andet end en fælde. Det kan godt blive antiklimaktisk. Så lad os lige...
Yes! Der er en person, der er død. Don't trust it. Han havde de perfekte ting. He had the items. Jeg ser det. Jeg ser, hvordan han døde. Han havde itemet. Men det item slår mig også ihjel. det der var så. Yay! En på skenet! Jeg døde. Fire breath, go! Oh no. Oh damn. Piss. Jeg havde lige håbet, jeg kunne udskubbe ham. What? What? A shot you did, mate. Good job. Rip. Rip, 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 rip. Hvor mange hader er deres telefon, når den er i stykker? Nej. Nej. Jeg er en ged. Jeg har en video, der var 3 timer. Jeg snakker ikke engang i den ærlige med 18, fordi jeg ikke vidste, at jeg optog. Det sjove er, jeg kan høre, at jeg taler med mig selv. Og det sjove er, det var fordi, jeg vidste, at jeg optog. Til the towers. Her jeg overvejer 80, om vi skal gå derind, men vi går herind. Du. Til the towers. Da. Til der du ikke snart i dit nøbtårne. Double keys. Oh fuck. Det er ikke godt. Jeg fik ikke gammel. Man kan ikke gammel mig. Hvad? Du skal dø, din klovn! Sidder du virkelig og gør det der op i mit ansigt? Rolig. Tag en dyb indånding, mens jeg skruer ned på min mikrofon. Nu skruer jeg lige op igen. Sådan der. Måske var det lidt lavt. Sådan der. Nu er min mikrofon lidt højere igen, men den er stadig ikke lidt lavere. Og der slikker sådan noget. Jeg må faktisk ikke gøre det desktop ned, men kun desktop 1, som er lavere. Så den bare bedre kunne have mig. Jeg skal faktisk også slå ind i min mix fra. Bum. Nu er lyden af måske bedre. Haha. Og jeg har endda ikke gjort, så du ikke kan komme herind.
Okay, jeg tænker, vi skal prøve noget sjovt. Men hvad sjovt bliver der? Finder jeg snart ud af. Og vi har landet det perfekte sted. Eller vi er gået ind det perfekte sted. 2, 1. Spacebar! Nogle har måske gættet det. Andre har måske ikke. Og det er dem, der ikke gætter det, så svært. Lykkeligt sted. He's gonna die. And lose. Fuck, jeg tror han går efter kisten. Hvis han gør det, så er vi screwed. Det gør han skidermed. Fuck. Eat a run. Need a run, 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 dude. Han kunne have en legendary sniper nu, som han kunne bruge til at nakke os. Run. Lad os lige gøre sådan her. Hvordan er det, at det kan mærke, at jeg kan bruge den? Vi har set mig gøre noget nu. Se. Er der ikke flere våben? Jo, kister. Yes, et våben. Jo, minis. Det gør egentlig ikke så meget at have nogle minis. Kan man egentlig? Nej. Så nemlig våben, jeg gerne lige vil bruge til den her kamp. Boom! Totally flicked. Det viser bare, hvor god jeg er. Vi skal have masser af resources. Ja, vi kan godt have den. Nej, så har jeg... Nej. Jo, lad os have den mere. Det kan vi lige sikre. Hvis der er nogen, der stadig ikke ved, hvad jeg har tænkt mig at gøre, så har jeg tænkt mig at lave Skyway to Heaven. Men nu hvor vi har snipers, er det jo det perfekte, fordi det gør, at jeg kan snipe dem. Og jeg behøver ikke at have ekstra ammo, fordi jeg har 2 crossbows. Og de har jo endelig ammo jo. Så jeg kan stå og skyde dem dernede fra. Og det at jeg har den der chop-chop, det er rigtig godt. Også så så den lidt længere end jeg med filmen på et tidspunkt, skal jeg ind her igen. Jeg ligger sådan, pis, jeg fik ikke det. Så nok så ændre den her lidt, jeg har faktisk ændret den meget. Men nej, jeg havde ikke. Men det gør bare, at jeg skal have rigtig mange resource-brunner i. Husk måske nogle af jer, hvad der skete sidste gang. Siden der har jeg prøvet et par gange mere, og jeg har ikke fået det til at lykkes stadig. Jeg er før kommet på 3. plads med Skyway to Heaven, men jeg tog stadig væk, da det endte med at jeg blev opdaget. Jeg har også lavet en, hvor jeg kom til at gå ud over build limiten, så jeg faldt ned. Det er en gruppe død. Men jeg har lært af det, og jeg er blevet bedre. Jeg har bare tænkt mig at ændre den her så meget, at ingen nogensinde kan genkende den. Hvis jeg altså kunne udgøre den her. Jeg har ikke tænkt mig at gøre det helt ude i enden, ligesom sidste gang jeg prøvede. Det er noget af det, jeg har lært af, eller lært den der nu, at det skal man ikke. Så vi gør det lidt anderledes og sådan noget. Tis stille, vi!
Oh fuck, jeg har ikke nok resources, så vi bliver måske ikke i stand til at gøre det. Men det kan være, at vi har flere resources, end vi har. Måske, det gør en på, hvor hurtigt vi kan skamme nogle resources. Det gør ikke noget, at vi er lidt ude på stormen, da vi har vores chop-chop. Og den første storm ikke kommer til at skære så meget, og det skal nok gå indtil videre, så det går fint. Ja, så lad os mødre med 3. Det er vigtigt, at vi har 999-3. Vi skal også have noget mere sten og noget mere metal, men på grund af, at vi kommer herhen, så er der mere sten, og her er der noget metal, kan vi se. Gætter. Det her bliver højst sandsynligt det sidste træ, vi skal fælde. Ja, vi skal høre, vi skal ikke mere træ. Nej, jeg er dum! Jeg så lige, der var en kiste, og den kunne have givet os ekstra metal, eller sten, jeg behøver. Det jeg har. Og jeg skal ikke mere træ, det er rigtigt nok. Lad os gå hen og samle nogle sten af det. Sølerne er jo langsomt, vi kan godt nå det. Vi skal nok klare den. Og hvis vi starter omkring herover med at bygge, så skal vi også bygge mindre. Og det er jo altid vigtigt, at vi ikke skal bygge det så meget. Så vi skal nok klare den. Og jeg tror faktisk, at vi kan. Ja, vi har en del resources, og der er en del flere. Og vi skal bygge mindre end sidste gang, hvor vi havde nogle af de samme overhøj, så vi kunne klare det. Hvis vi havde haft lidt flere. Sådan 33 mere. Det var ikke sådan, at vi mangler for at komme ind til den, hvor vi stod inde. Og vi manglede et sekund for at have fået vores jobchok, så vi havde fået det fuldt liv sådan, så vi kunne hurtigt snipe ned på de andre, ramme dem hurtigt. Headshot. Noget at nakke dem, inden det var, vi døde. Sådan, så det var, at vi vandt stadigvæk, og det ville have været fantastisk. Men selvfølgelig, det skete det ikke. Jeg mener, hvorfor skulle det ske, når det også? Og vi har faktisk rigtig mange resources, vi har rigtig meget nok til at kunne gøre det. Så lad os tage den her sten, og så lad os begynde. Okay, så. Jeg gør ikke lige så meget, på grund af, at jeg vil være ude ved stormen, men det ville været det, jeg sådan set glemmer med. Så lad os nu tage den lidt mere med ro, så jeg kommer ud over billedet, men der kan man tage lidt ud over, som jeg gjorde det på gangen, faktisk. Jeg tror også, at vi nærmer os den, nemlig. Ja, den er her. Okay, så det, som det gør, er, at vi ødelægger den. Ja, vi bliver nødt til at tage vores chop-chop. Men det her var så også den vigtige cirkel, hvor vi skulle finde ud af, hvornår det var, vi kom ud af billedet. Og jeg er sygt bange for lige nu, at der er nogen, der har lagt mærke til, at vi laver den her. Så lad os se, er vi blevet ramt? Niks. Jeg tror, han har set os. Der har han ikke. Jeg har vildt meget lyst til at nakke ham der. Hvem skød han? Han skød ham der. fuck, jeg er lige eksposed mig selv. Da jeg lige har eksposed mig selv, og kommer jeg højst til at dø. Ej, fuck. Jeg er altså lige ved at ramme ham.
Ham her, han har sikkert ikke rigtig lagt mærke til, hvor meget han bliver skudt efter. Uah, han var lige ved at blive om der. Der er faktisk ingen af dem, der har lagt mærke til, at det er mig, der får at ramme dem. Nej, han healer. Han skal også snart gå, ligesom os. Og God, der skal lige løbe. Oh fuck, den er lav. Eller lang hedder det. Hvis vi dør nu, vil jeg sige, det har været en ære. Og det har været en ære at dræbe de to noobs, eller skyde efter dem faktisk. Jeg ramte den ene og skadede ham over 100, vil jeg sige. Jeg tror faktisk, at vi er lige hurtigt med storm, så vi kommer ikke til at kunne indhente dem, hvilket betyder, at vi kommer til at miste meget liv. Men det er ikke nok til at dræbe os, fordi at vi er sædige og ikke ved at dø nogensinde. Det kunne sjovt, hvis der var en, der gik bag os, ikke? Og jeg så sætter min trapper og dræber ham med trappen. Fuck, vi dør måske. Nej, jeg vil ikke dø! Der er en grund til, at jeg gjorde det der, på grund af, at hvis jeg skal dø, så skal nogen også dø. Det lyder kodexet på. Dør jeg, dør alle. Nej, jeg er bange for, at jeg dør. Jeg er så bange for, at jeg nu kommer til at dø. Jeg er også bange for, at jeg kan nok blokke. Jeg tror, jeg er ikke sikker, men jeg er faktisk ikke sikker på, om vi har nok blokket. Håber med hele mit liv, men vi kommer ikke til at nå det. Nej, hvor er der en? Hør den dør måske. Det var ham i skød efter blandt andet. Nej, han overlever. Han når lige at overleve. Med 10 HP. Nej, 8. Hvilket som helst våben kunne dræbe ham lige nu. Ej, jeg havde lige troet, han gik ind. Og... Whoopsie! Han ved, at han kun kan vinde, hvis han nakker ham sådan her. Og ham den anden ved bare slet ikke, hvor lidt HP hans modstander har, at han kunne pickaxe ham. Åh, oh, det kunne han faktisk ikke engang. Han er 75. Ikke så HP. Skin! Åh, oh, det var, jeg tror også, det var hende her i siden. Ja, det er det højst sandsynligt. Get wrecked! Jeg synes, vi skal prøve én gang til. Sort skærm. Gider den. Det skal komme sådan. Okay. Det er bare fikst. Bum! Så er det mig igen. Ja, det er så normalt, som det nu skal være. Woo! Pisse, det kan jeg ikke. Jeg har tænkt mig at gøre sådan, så jeg kunne se alle mine ting og sådan noget. Nogle af det er lidt trist, at I kan se det på mig, så kan vi se, hvad klokken er. Ej, altså kan jeg blive exposed, hvis jeg opsager klokken lige om natten. Har jeg stadig ikke gjort det indtil videre, forældre? Ej, men de ser heller ikke med på en video, heldigvis. Altså. Jeg har ramt to af de der skud. Nej, der lige har fået nogle nye items, og min telefon er ikke i stykker. Jo, den er rigtig meget, det er rigtig trist. Jeg vil bare dø i fred. Det her er det sidste gang, hvad ved I nu? Hedder jeg Kai? Nej, jeg hedder Kurt.
det er højst sandsynligt ikke sidste spilledag, og så tænkte de spiller noget normalt lige om lidt. Så kan vi da være, at vi kan prøve at se, om vi kan få den igen, men det regner ikke med, at vi kan. Fordi det vil kræve insane luck. Og så har I sådan noget, hvis I skulle være ærlige, tror I så selv, jeg havde haft luck. Jeg havde ikke set tårnet, eller sådan. Help. Yuxi! Det er en Pokémon. Fuck. Yes, jeg vinder den her kamp. Jeg kan stadig vinde den her kamp, hvis jeg lige får den her. Oh, get wrecked! Jeg vil ikke dø! Return to lobby! Rip, at vi døde. Det var faktisk ret trist. Lad os lave lidt mere. Ego. Jeg vil gerne have den der. Yeah. Så. Lad os stå. Elefant der ude tænker sådan. Gud, han er ikke snart at dø. Jeg håber, han brænder. Sorry. Forresten er jeg den eneste, der aldrig nogensinde har lagt mærke til, at de kunne være krøde, de her shotgunner. Eller er det fordi, de har lavet noget nyt? Fordi jeg troede kun, de kunne være på grøn om. Jeg er det mest, der er mest OP i mit sejl. Hvad er den mest OP i våben? Det er. Jeg er det mest, der er så OP. Okay, OP. Jeg håber, det er en explosion only nu, hvor der er, at de har taget sniper only tilbage. Altså en explosion only, hvor der også search engine, der kan finde de nye. Jeg er det mest, der er sådan en. Håber jeg. Feed out. Du. Nu skal I se mig dø. Ja, I skal se mig dø. Dø. Hey, du prøvede lige at tage mit bund. Tak. Ned med mig. Oh my god. Åh, oh, fuck, det var den rigtige. Nej, det var den rigtige. Åh, oh, fuck, jeg tror lige, jeg skulle dø. What the fuck? Jeg mistede lidt skud af det der. Vent, mistede. Amen, altså. Jeg har ikke noget liv. Jeg dør nok snart. Jeg tror ikke, jeg kan vinde det her spil med sådan et liv. Men! Hvor end det vører, hvor end det vinder. Er det ikke det, man siger? Det er ikke det, man siger. Hvor end du taber, hvor end du vinder. Yeah! Kiste. Fuck nu, det var det, jeg fik. Egentlig.
Jeg kan høre mis rocket launches. Jeg kan høre den mest heftige kamp nogensinde, hvor jeg sidder her og danser om at få... Ja, lad os nu bare gøre det, så får ingen andre fat i dem. Og jeg mener, det er ikke sådan, at jeg vil have, at alle folk kommer til at kunne tage et 15 HP, som kan være det, der nakker mig. Ej, jeg så det godt. Jeg tænkte mig at tage det hjem så sekunder. Oh, yes. Ja, vi did. Meget bedre snakker. Vi ses. Og så lad os lige tage det her med. Kan du høre det? Så er vi tilbage på perfect helping. Bum. Og så skal vi lige headshotte den der person. Jeg har ikke fået nok action. Jeg har kun 2 kills. Og en af dem var ikke særlig god. Det var kun det andet. Wow. Og så virker den. Hvordan kom han derhen? Jeg må lige få den her baby vogn. Og vent, minis. Skete bare ikke lige det der, og nu hader jeg også mig, fordi jeg døde. Nej, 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 nej. Jeg havde helt klart, jeg var helt klart den, der havde den bedste position. Nej, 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 hvorfor fuck, brød jeg også snipe ham? Jeg kunne have dræbt ham inden. Oh my fucking god. Nej. Nej, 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 nej. Nej, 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 det bliver ikke mit sidste spil. Lad os dømme, at den eneste grund til, at... Wow, der er mange grunde til. Lad os sige, at den eneste grund til, at jeg tabte, var på grund af, at jeg har lagget lidt i dag. Welcome to my paradise. Oh my god, jeg headshotted ham lige i ansigtet. Fuck det her spil. Har I ferie? Det har jeg nok ikke. Trist for jer. Trist. Lad os have til retail. Row, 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 row. Tak til snipe, tak. Lad os gå lige her. Ja. Nu. Haha. Ej,
Det var vi leder efter lige nu, kan være pink. Pinky. Jo, det var en grøn. Jeg tror ikke, det var en guld, et legendary item. Det var derfor, jeg gik efter det egentlig. Nej! Han har en rifle! Oh my fucking god, jeg gider ikke det her spil mere. Headset challenge. Vi så har tænkt os til YouTube events. EXDE. Now I got the wood. Wow, men hvad? Kan den her nu være? Det er hans ansigt. Lad os bare sige, jeg har lige reddet noget op. Og det er hans krop. Eller, det var hans krop. Nå! Okay, så det der sker er, at I stadig kan høre ting. Det kan jeg, hvad der sker i stedet, det kan jeg ikke. Det er fordi, jeg lige har valgt at pause spillet. Så jeg kan heller ikke høre, hvad jeg siger lige nu. Men det er simpelthen fordi, at husk at smide like, hvis I gerne vil have mere. Hvis I gerne vil have, at jeg laver noget mere i Fortnite, eller nogle såkaldte flere challenges, så skriv det ned i kommentaren. Så ja, det var egentlig mest det med videoen. Okay, så. Vi har fået pænt godt loot. Hvad går vi efter? Hvad går vi efter? Og som jeg sagde, jeg regner med, at den her video kommer ud samme dag, som jeg optager den. Jeg er ikke helt sikker. Så ja, som jeg sagde, det må jo gå afhængig af, hvordan jeg lige får... om jeg overligt det faktisk. Det er faktisk det eneste, det må jeg gå ind på. Og jeg synes virkelig, at de har opvåget chancen for sniper, skal jeg sige. I hvert fald dem der for One Again. Præcis den samme. Nej, det her er en old. Jeg tror stadig ikke, de har gjort det. Men hvor de har lavet sniper, så også op ad det. I det her. Og var vi virkelig de eneste, der landede her? For det er et meget populært sted. Oh my god. Jeg har allerede 60 shields. Så væk med den. Shotgun. Shotgun! Hvad gør vi nu? Lad os eller gøre sådan her. God. Jeg har lavet noget i dag, kaldet Dungeons of Dragons, sammen med en MVP-youtuber. Okay, han er overhovedet ikke youtuber, han er overhovedet ikke MVP. Jim, du er MVP. Jeg ved ikke engang, hvad jeg ved. Det er lige meget. Kan jeg ved ikke engang, hvem spiller, hvad jeg skal til at sige, men det gør jeg.
Og det var min bedste ven. Døden. Ej, jeg spillede med en druide. Kodesprog. Jeg spillede med en bobler! Okay, jeg taler slet ikke et fremmed sprog. Okay, fint, jeg taler dwarf. Bedre shotgun. Jamen, tak. Danke. Gør det, hvad jeg altid, når jeg ser nogen, så taler jeg mindre lavere. Også i virkeligheden. Men jeg kan jo ikke høre. Fuck, jeg kom. Da jeg lige blev skudt efter der, ikke? Han er en bush! Nej! Yes! God, jeg skulle til at græde, da jeg troede, jeg var ved at dø. Og jeg har altså sigt... Jeg har altså sigt noget. Jeg har altså tænkt mig at sige noget. De har virkelig lavet noget i dag, kan jeg mærke. De har oppet chancerne for snipers. De har oppet, at de har gjort sådan, så at der nu er nye klasser, som shotguns kan være. Grunden til, at jeg smider på sniper for en shotgun, er fordi, at jeg kan godt lide at have så... Kæft, vi har OP items faktisk. Vi har faktisk ret gode items. Grunden til, at jeg nu løber tilbage her, fordi at jeg ved, der er en ekstra big shield og mini, sådan, så vi kan komme tilbage på mere HP. Og det er der, så simpelthen at gøre, for det er højst sandsynligt det smarte, så vi kan gøre lige nu. PT. Så lad os bare smutte tilbage. Så ja, det er fint nok, ikke? Okay, jeg stopper den faktisk lige her igen. På det her tidspunkt er det, at jeg er i gang med at gå tilbage. Hvor vi får vores big shield. Vi venter faktisk med den, kan jeg huske. Ja. Vi går ned, finder vores mini shield, så går vi tilbage hen til vores big shield trækker. Jeg vil ikke se, hvad der sker ellers. Men grunden til, at jeg faktisk stopper den her, fordi jeg vil gerne høre, hvilken video I gerne vil have, jeg laver en liste. Om I gerne godt faktisk vil have en bestemt slags video. Så hvis I gerne vil have endnu mere Fortnite, end jeg allerede laver lige nu. Selvom det er det, jeg pt. Laver. Mest dag, i hvert fald. Jeg kan sådan lidt lige tænke, hvorfor jeg kan hvordan jeg ser nemlig en recording samtidig. Så lige nu går vi egentlig bare op, finder mig specielt, drikker den hurtigt. Jeg kan huske, at vi sætter faktisk en trapper lige nu, ikke? Nej, så det er ikke endnu. Men det kan man ikke glemme lidt, så. Det er i hvert fald nødt til at gøre. Nå, det er så. Er det nu? Ja, det er nu. Vi får ikke nogen kills, men jeg kan se. Jeg vil ikke skuffe jer. Det tror jeg sikkert, at vi får kills. Nå, men tilbage til videoen. Så I kan nok se, hvordan vi skal nok ham her, ikke? Nej, okay, så. Lad os lige gå ned og samle hans ting. Bum, bum. Så ja. Men skriv lige, hvis I er enige. Hvad skal vi sige, hvad der er med i vores fællesskab? Ja, la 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 la. Det her bliver så spændende, by the way.
Det her er et spil ved navn Fortnite. Spiller det rigtig meget. Det er sådan en bog, der er en launchpad. Det er der, hvor der står chance for at få besøgten. Så lad os tage den. Bøk. Banke, banke på. Vent der. Mig. Det sjove ved den er ikke det, at den rent faktisk er sjov, vel? Det er det, hvor dårlig den er. Hvilket er derfor, jeg sagde den. Fordi det er en god, sjov, dårlig show. Yes! Vi fik lort. Men som jeg også før har sagt. Fire. Jeg kan faktisk meget godt sætte lige sætte minigunnet. Det er dejligt der. Ikke? Den vil jeg hellere have, den her, ikke? Men jeg kan heller ikke sige nej til den der, vel? Så det vi gør, ikke? Jeg spiller ikke ammo. Så nu ødelægger jeg lige den, og hvor mange er der? Der er tre. Så bruger vi så lige. Prøv at se, om vi kan finde nogen. Det vil sætte damage i det her. Jeg er næsten død! Det var helt ikke så godt. Det var ikke meningen. Og det var da ikke meningen. Godt. Okay, dum. Jeg tror, at ham der vil slet hjælpe ham, som vi tidligere havde set, da vi fik på besøg. Jeg er faktisk ikke sikker på. Jeg er ikke sikker på, at vi har nakket. Åh, vent. Bandages. Okay, så der kommer simpelthen et ekstra loot. Vent, den er lige landet. Den er lige landet. Okay, lad os tage derhen. Vi skal helt klart derhen, når vi lige snart tager noget mere bandages. Og jeg kan ikke lide det her. Jeg kan ikke lide at stå sådan her. Ude fri, så lad os gøre det sådan her. Så er det sværere for mig at holde mig. Så der var der flere, der skulle lige forbi, og vi er næsten døde. Jeg ved, blev den taget egentlig? Hvis den gjorde, kan vi finde en person, der gjorde det sådan meget kamp og tage dens visiner. Jeg tror også, den bliver taget af ham der. Nej, den er lige der. Ja, han havde den. Nu flyver den bare. Lad os tage dig hen. Vent, lad os først lige åbne den her. Nej. Han får så mit item. Jeg fik en launchpad. Det er godt. Når man tænker på, hvad jeg tænker mig at gøre. Nej, han dræber os med den der. Nej. Du prøver at dræbe mig! Fuck dig. Det er slut! Nej! Jeg fik ikke drippet. Nej! Piss! Fuck ham der, man. Jeg synes, han er dum. Han stjal vores fucking item. Vi ses i næste episode. Nu er jeg sur. Farvel. Bye!